Det er lørdag morgen, og vi befinder os i nogle gamle kontorlokaler, som Nicky Topgaard har lejet til at filme sin seneste sketch. Snart bliver lokalerne fyldt med statister og hjælpere, som over de næste 2 dage vil prøve at give de gamle kontorlokaler nyt liv. Endnu under der fred og ro, men det skal snart ændre sig. Du er bare idiot. Ja. For helvede! Den kan ikke holde så meget det der bord der. Helvede! For satan! Kom nu! Sluk du det lortapparat, for helvede! Giv mig den hatten der. Kan man ikke tage siden nu? Nej. Okay, så får jeg fortsætte. Ja, det er oberbordstyrer Carlsen. Ja. Lampeholder af første grad. Lidt medarbejder. Det er hårdt arbejde i hvert fald. Det er benhårdt arbejde. Ja. Oh, you're so cool, man. Der er ikke tid til sjov spas. Det er der ikke. Nej. Så skal vi i gang med optagelserne. Det bliver spændende. Det kræver masser af planlægning at skyde en sketch af denne størrelse. Men Nicky er som altid godt forberedt med et stramt manuskript og en vision om, hvordan Jens og Peter skaber bedst kaos. Er vi klar? Det er det. Nå, Jakob. Har du fået nok af cigar for i dag? Nej, vi er lige begyndt. Ah. Jeg skal love at ryge en 4,5 mere af. Hvad stemmer det her? Overhovedet ikke. Altså, hvorfor har du klistret papir på skærmen? Det er fordi, vi har ikke råd til en rigtig PC. Nej, nå. Så. Ja, vi må kigge, om der er til det i budgettet. Hvad kommer du slævende med? Jeg skal lige fikse hans computer. Det er det. Skal jeg i næste scene, så træder jeg op på bordet, træder hen over hele lortet og træder på din bærge computer, mens jeg trækker kabel. Jeg smadrer det hele, og det skærer ned, og det hele. Ja, og der tænker jeg, der skal jeg bare være sur. Hvad fanden laver du? Det skal helst være one take. Det bliver det også. Jeg er mester one take, det ved du. Ja. Sig mig, kan du ikke læse skiltet? Manus! Hvorfor helvede? Manus! For helvede! Kom nu! På det store kontor her. Ja. Jeg slæber en computer. Du slæber en masse kabler. Ja. Og du begynder at gå ned i hjørnet. Vi skal faktisk have fat i stigen. Hvor har vi den? Så han kan stå dernede. Du har en stige med. Okay? Jeg har en stige med. Ja. Du går bare klar til at gå op i den her. Vi har rigtig lagt nogle kabler til dig. Det har jeg blevet stået i. Så du går bare herned og sådan gør klar, sætter stigen op. Og, ja. Ikke med og den begynder her? sådan at gå. Jo. Okay. Jamen, jeg ved ikke. Så er der nogen, der skal sætte sammen, eller du er bare idiot. Jeg ved Det er ikke. ikke. Undskyld Jens, har du tid til at hjælpe mig et øjeblik? Ja. Og så... Den var god, vi tager den op. Nicky optager ofte den samme scene 3-4 gange, før han er rigtig tilfreds. Bare lige, hvis nogen skulle være i tvivl. Altså, man laver den altid flere gange, fordi... Der kan være forskel på, hvordan timing er, og kameravinklen og alle mulige ting, så vi tager det altid flere gange. Jens, har du tid til at hjælpe mig et øjeblik? Ja. Hold nu op, for helvede! Det er jo svært, det er der at holde masken under optagelserne. No joke. Okay. Det bliver en one take, den her. Så du også, den kan ikke holde til mig, det der bord der. Jeg rykker mig lige. Det siger jeg allerede. Det holder ikke til mig, det der. Du træder på midten af bordet. Det holder ikke til mig, det der. Nej, det er... Det er godt hold til dig. Lidt børnestørrelse, men ligesom det ikke kan du på en eller anden måde. Jeg kan også lige sæve den over, så der ikke er... Ja, det tror jeg på, det er bedre. Prøv at pille næse eller Det var filmet på mit ansigt, det der, eller hvad? Ja.
Ja, altså kun lige start. Det er lort, det holder ikke. Det er sådan noget IKEA. Det gør det ikke. Så et, og så træder på fingrene, og så hen, vælter skærmen, træder på computeren. Nej, bare tag et skridt kun hertil. Okay. Fordi så skal vi undtaget lige klippe. Jo. Ja, okay. Du må gerne lige råbe, af for helvede! Agtigt. Skal vi prøve at lave en? Ja. Og... Værsgo! For helvede! Ja, tak! For helvede! Gammel lort. For satan! Tak. For helvede. Så pas dig på for helvede. Jamen, jeg sidder jo lige og arbejder. Er du så glad? Ja. Godt. Så kører vi videre. Arbejde, Carsten, og så... Er det bare en test, Og... Nej, lad os bare lige prøve at lave en, altså. Men jeg vælter det jo. Ja. Og knuser den der. Ja, okay. Okay, ja. Bare sidde og arbejde. Og værsgo. Der er ikke nogen replikker, vel? Nej. Helvede! Værsgo. Ej, hvor helvede var den irriterende, mand. Jeg kan den komme lidt hurtigt, den sådan reaktion sådan... Ej, sang. Lige når du ser det. For helvede! Det er gamle lort! Jo, da satans! Det blev den bedste. Ja. Michael står for mange af de praktiske effekter i sketchen, og giver også gerne en hånd med, når der skal bruges en smadret printer. Sådan, det er jo det, der skal til en gang imellem. Hvad gør man ikke for filmkunsten? Ja, det er oversvægt. Jeg tager den anden vej. Okay. Ej, for helvede. Det er pisse igen. Hvor larmer. Kan man ikke tage siden af den? Nej. Okay, så bare fortsæt. Ej, det er den forkerte printer, Michael. For helvede. Det var sgu da. Ja, det var den, der skulle afleveres tilbage. Det virker endnu. Det var dog utroligt. Lad os lige lave en. Det er jo sådan en, jeg voksede op med. Ja. Også mig. Sådan har min bedstemor stadig. Ja. Jeg savner det. Hvem bruger den? Min bedstemor har stadig sådan en. Nå, har hun det? Så de cue til at komme på den anden side, hvor du så også bliver, det er, at haha, jeg fik ham. Men jeg vil gerne se de der fakler der. Nå, men vi kan jo godt lige øve os på det næste. Ja. Er det en, der skal substitute mig? Ja, det er din nye sekretærassistent. Når vi råber ud af det. Det er, Meget god Prøv at arbejde. det er ugens praktikant. arbejdsstilling. Ja, ja. Skal vi ikke filme den udefra, hvor hvis den står ude? Hvad du laver? Bredformat. Ja, ja. Det kan jeg love dig for. Robert Bum. Du kan være med i billedet, Michael. Michael, prøv at høre billedet er så lille. Michael, billedet er så lille, så du kan godt være der stadigvæk. BM. Din BM. Sluk nu det lorteapparat! Giv mig den harddisk der. Hallo! Nej. Okay. Og lige råbe lidt højere. Stop med det! Altså, aggressiv stemme. Sluk nu det lorteapparat, for helvede! Giv mig den harddisk der. Helvede altså. Så sluk nu det lorteapparat, din idiot! Hallo! Giv mig harddisk. Opad. Du går afsted opad.
Nå, Jacob, hvad synes du selv er det hårdeste ved sådan et shoot her? Alle de cigarer, der skal ryge. Ja, det er noget lort, eller det hedder det. Det er hårdt arbejde i hvert fald. Det er benhårdt arbejde. Ja. Benhårdt. Hvad er det for en gammel fjernsyn bagved dig? En gammel flimmerkasse. Jamen er det ikke sådan noget, I plejer at se på? Eller sådan noget? Jo. Sådan, det Og helst i sort-hvid. Det vil sige, jeg er vokset op med de der store flade skærme, I er vokset op med dem der. Vi er jo vokset op med flimmer. Masser af flimmer. Ja det. Har lugter godt. Charlotte, har det været en hård dag? Hvad har været det hårdeste, synes du? Og læse manus. Sidde der på stolen. Jamen, det er jo din sekretærrolle, der kræver, at du sidder på en stol. Det er fandme hårdt. Du kunne godt lidt lignende, det ved jeg ikke, Himmler måske lidt. Sådan en god blanding af Himmler og Göring. Sådan en god mix-max. God blanding. Der er millionen igen. Har du ikke noget bedre at foretage dig? Vi er faktisk nogen, der prøver at arbejde. Har du ikke noget bedre at foretage dig? Vi er faktisk nogen, der prøver at arbejde. For at Michael ikke selv skal komme for meget til skade under optagelserne, har han bygget sin egen stuntdukke. Det er din stuntdobbel for i dag, det der, Michael. Filmmagi. Ja, det er filmmagi. Kan vi ikke få Thomas med også? Hvad? Hvad skal jeg? Om det var bare, om du kunne hjælpe med lige at suge med. Det er bare isotyperne ud over kanten der. Jeg vil godt bruge en dødmandsvægt herovre. Bare derovre i den side der. Pas på! Det er en stuntdukke. Det kan du stå. Bliver du stående i bunden der? Værsgo, Jacob. En af de mere krævende optagelser er at få stuntdukken til at falde rigtigt. Det tager rigtig mange forsøg. Du kører bare, når du vil. 3, 2, 1. Til sidst lykkes det dog. Så er det dag 2. Vi skal i gang med optagelserne her lige om lidt. Der er en del statister, der er dukket op. Kontormiljøet, det er fuldstændig klart. Vi er cirka lidt over halvvejs i optagelserne, så der mangler jo stadigvæk en del. Men det kommer til at gå fint. Det er jeg sikker på. Med den her. Ja. Bare lige rasle den, ikke? Ja. Tydeligvis noget, der rasler. Jeg synes også, der er noget, der rasler. Siger han. Rasler. Og så siger du rasler. Og så prøver du lige at snakke bank med telefonen og prøve at afprøve den på forskellige måder, ikke? Øv jer. Prøv den. Ja. Hvad skal jeg sidde her? Nej, jeg tænker egentlig, at du står op. Fordi det bliver mere kameramæssigt. Ja, jeg synes også, der er noget, der rasler. Rasler. Ja. Ryggen, det er... Ja, nej, den virker slet ikke mere, den her. Men altså, har du overhovedet brug for at ringe? Ja, jeg er jo receptionist. Nå, okay. Ja. Og så kommer den i. Nu skal I bare se. Jeg fandt en ekstra telefon nede i kælderen. Det var godt. Det er en lidt ældre model, men den fejler ikke noget. Gud! Hvad er der? Den kan jeg da ikke bruge. Ej, okay, jeg ved godt, det ikke er den nyeste iPhone, men den fejler altså ikke noget. Wow. Skal du ringe eller ej? Den skal bare smøres lidt. Så godt ud, Peter. Ja, tak. Der er 2. At lave videoer, det er jo simpelthen serious business, jo. Sådan er det. Der er ikke tid til sjov og spas. Det er der ikke. Nej, men du dyrker jo meget det, der hedder method acting, ikke? Det vil sige, du bliver jo i rollen. Ja. Hoppede selv op og ned. Nej, jeg gjorde ikke. Jeg har jo smadret min skærm, så jeg kan jo tydeligvis ikke arbejde med. Okay. Jeg elsker den her lyd. Ja, her skal vi om nummer 42. Ja, undskyld mig. Ja, goddag. Ja, goddag, Ingrid. Ja. Ja, det er Oberbondestyrfyr Carlsen her. Ja. Ja, jeg skal tale med nummer 42. Ja, tak skal I have. Ja, tak. Jeg er nummer 42 med ekstra ananas, tak. Det var dengang, da der kun en telefonnummer kun havde 2 numre. Ja, Så skulle man ringe af, når man var færdig. ja, det skulle man huske. Ellers så optog man jo linjen. Så ringede man ind til centralen. Ja. Jamen, det var bare, når man tog den. Så ringede Ja. den automatisk op. Ja.
Og så, ja, goddag. Jeg træffer nummer 42. Jeg tak skal i dag, og så er jeg færdig. Ja, farvel. Og så ringer man af. Det er dagens historie. Det er historieundervisningen. Statisterne spiller en vigtig rolle i sketchen, og heldigvis var der rigtig mange, der var dukket op. Alle statisterne skal sammen. Et kamera, hvor har vi sådan et? Ude på receptionen. Jeg går bare over til dig, så snakker vi lige sammen. Hvem bruger rullebordet? Man får mange vigtige opgaver på sådan et shoot, ikke? Hvilken funktion har du lige nu? Lampeholder af første grad. Lad være med at lave noget lyde, fordi vi kommer til at klippe i det. Vicky optager forskellige hverdagssituationer på kontoret, så man senere kan klippe ind i sketchen. Jeg kommer lige og filmer jer tre, der står der. Bare snak videre, ja. Jeg filmer lige dig, Christian. Den er sendt afsted, de cykler. Prøv lige at små ringe til den. Tusind tak! Ja. Og de er stadig meget støj, det tror jeg. Ja, det var Vi skal have ro på sættet! I må gerne snakke, de skal bare ikke snakke så højt. Tak! Værsgo. Altså, din computer, den er fuldstændig færdig. Den rasler også helt vildt. Okay, men får jeg så en ny maskine? Ja, jamen, jeg har allerede sat den op derinde. Den var god. Hey Claus! Fik dig! Hvad fanden? Bare for sjov for helvede. Hvad gemmer der sig her? Oh my god. Ja, vi skal lige have En glemt medarbejder. en LED på hver, for der er ikke noget. Jo, der er sgu lys her. Yes! Perfekt. En i hvert fald. Det hjælper lidt. Sådan kom de fleste optagelser i kassen. Men halvanden uge senere fik Nicky fornemt besøg af Nordsjællands brandvæsen, som heldigvis var med på spøjen. Det skal forestille, der er gået brand i den. Det laver vi selvfølgelig med nogle effekter. Vi har en lille røgmaskine inde ved indgangen der, hvor vi får nogle stykker til at løbe ud og hoste lidt. Som sikkert hjælper lidt på illusionen. Ja. Og ellers den første optagelse, vi godt kunne tænke os, det var i virkeligheden bare, I triller hen til bygningen. I behøver ikke at køre hele vejen ud, tænker jeg. Hvis I bare lige kan bakke op til så langt, som man lige kan, op til vejen der. Ja. Så man bare lige kan se, den triller ind i billedet aktivt. Resetter. Nu kommer der Skal der røg på nu, Nicky? De mange flammer laver Nicky senere i redigeringen. Nu og her må vi nøjes med en røgmaskine, styret af Michael inden for bygningen. De står og peger lidt på bygningen, og står sådan lidt og snakker om, hvad der foregår. Og hvor er branden henne? Branden, det ved jeg ikke. Der er brand over det hele. Alt brænder. Men det er fint, det I står og gør. I står måske og kommunikerer, men det var fint, jeg så, I stod sådan og lavede nogle håndtagelser. Det fungerer skide godt. Det var så det. Så skal alle optagelserne bare redigeres. Der skal laves lidt ekstra effekter. Der skal være musik. Og endelig speak indtalt af undertegnet. Tak fordi I så med. Hey, is this exciting or what? Yeah.
you're so cool, Max.